Dagens vejr. Blå himlen. Lidt koldt blæst. Men ellers er det meget godt forårsvejr. Jeg er ude her søndag middag. På vej ned til Arden og Strandcaféen. For at se, hvordan det ser ud dernede. Så nu går jeg her på en lille sti. Det er søndag, og jeg skulle finde på et eller andet at tale om i dag i mit magasin. Det er lidt svært, fordi jeg synes ikke, jeg er lidt tom i dag. Jeg har ikke ret meget at byde på i dag, synes jeg. Når man ikke har lyst til at tale om den der coronavirus, og man har ikke lyst til at tale lidt politik, fordi politik er blevet sgu lidt for mærkeligt lige for øjeblikket, og så er der fandme ikke meget, vi kan tale med om. Så det bliver måske en lidt tam magasin i dag, fordi jeg har ikke meget at byde på andet end naturen. Og naturen er egentlig altid noget at tale om. Det kan man jo sige. Vejr og natur er måske det mest opsigtsvækkende, man kan tale om i dag. Så det bliver måske et magasinprogram med natur og vejr. Og på vej ud til Arden. Fordi journalistik, som alle andre taler om, har jeg egentlig ikke lyst til at tale om det, så det er ikke noget, vi skal gå og være bange for. Det ene og det andet og det tredje. Så det bliver spændende, hvad jeg får mixet sammen, når jeg kommer hjem, af alt det, jeg snakker om her. Men sådan er journalistik. En gang imellem kan man få masser af gode idéer, og andre dage, så er der ingenting. Tre timer ude i naturen, det er dejligt. Man bliver inspireret. Nu sidder jeg her på en bænk i bjerggården. Og lige nyder en kop kaffe. Og tænker på, hvad min 10 videoklip skal bruges til. Men 3 timer ude i naturen, det er skønt. Det må man sige. Ellers har jeg ikke ret meget at byde på i den her weekend. Jeg føler mig tom og rigtig afkræftet af mange ting. Så jeg har ikke været den store inspirationskilde for ret meget i den her weekend. Jeg har lige kunnet tage mig sammen til at tage en god søndagsformiddagstur til et Køge Bugt, som viser tænder. Så det bliver ugens magasinprogram, bliver Natur Køge Bugt. Det bliver bare det.
Man kan heller ikke være super inspirerende hver weekend. Man skal jo også komme i gang med noget tår. Men det har været godt med 3 timer ude i naturen. Nu nyder det. Jeg nyder at sætte mig her på en bænk. Og tænke over tilværelsen. Tilværelsen er ret god. Men heller ikke